Okei, tässä mangorpakmas. Tässä syyssä tunnumisenga internetum chatim asaqtartaram maaganersumik. Så skrev vi sammen meget, så begyndte vi at snakke med hinanden. Nogle folk, det gik kun efter udseende, hvordan personen ser ud. Men jeg har sagt til hende lige meget, hvordan det ser ud, om du er fed eller tynd, kan jeg godt acceptere det. Og så mødte jeg hende der første gang, face to face. Det var utroligt. Hun var virkelig smuk. Rigtig god, altså. Jeg kan ikke holde mine nallerne væk fra hende. Nej, jeg går op med den her.